og så egentlig selv skabe selv inddele det stykke tid, man nu er ude i der. Selv sådan tage sig sin tid til at gå fra det ene gadehjørne til det andet, krydse over gaden. Det har jeg tit tænkt på, om det er jo egentlig nok, det er rigeligt. Så kommer man ud i luften, man mærker, at hvad temperaturen er, man får en masse indtryk. Jeg skal tage stilling til ganske få ting. Jeg vil helst ikke tage stilling til ret meget. Men nogle ting skal jeg jo tage stilling til, så kommer det. Og det er så en afbrydelse, kan man sige. Men den kommer man jo videre med, hvis man selv har den indstilling, at man vil gerne fortsat have det fulde udbytte af den dag, som man har med sig selv der. Og det er den ene dag efter den anden, der går med den. Jeg har tit en følelse af, at tiden går. Og tiden går med, at jeg ikke rigtig har gjort så meget ved dagen. Men det er også i orden, synes jeg. Altså, der er ikke nogen arbejdsseddel, der skal krydses af. Det er der altså ikke. Jeg har for længe siden vendt mig til den tanke, at en dag, det er bare en dag. Altså, den er levet i hvert fald. Jeg har været der. Jeg har været i rummet, jeg har bevæget mig lidt rundt i rummet. Jeg har muligvis ikke fået lavet en skid.